Jeg skal fortælle om lymfekræft i sådan en mere bred forstand. Mit navn er Thomas Stauffer Larsen. Jeg er overlæge på hæmatologisk afdeling her på OUH og har beskæftiget mig med behandling af lymfekræftsygdomme og haft medansvar for det i nu cirka 10 år. Lymfekræft er for mange en lidt svær sygdom at forstå. Det er jo en sygdom, som opstår i det, vi kalder lymfesystemet eller det lymfatiske organ. Og det er lidt svært at forholde sig til sammenlignet med, hvad man eksempelvis ser, hvis man får kræft i brystet, eller kræft i lunge eller i tarm. Der har man et organ, man kan forholde sig til. Men for mange er lymfeorganet, det er sådan lidt svær størrelse at håndtere. Vi har lymfeknuder, som er en del af vores lymfatiske system. Dem kan vi mærke selv. Vi kan mærke dem på halsen. Vi kan mærke dem i armhulerne og i lysken. Og så har vi også lymfeknuder både i brysthulen og i bughulen. Og vi har også nogle andre områder, hvor vi har lymfatisk væv. Vi kender det fra svælget med vores mandler. Vi har en milt, og vi har også knoglemarven, som jo er, hvad vi populært kalder sådan fabrikken for blodets celler. Det er der, de lymfatiske celler har deres oprindelse. Og så kan man faktisk også godt se, at der er lymfatisk væv også i andre organer, f.eks. tarmsystemet. Så man kan sige, en udbredt misforståelse hos mange patienter, det er, mange kender jo nogen, der har haft kræftsygdomme, og almindeligvis så taler man om spredning til lymfesystemet, eller til lymfeknudesystemet fra et solidt organ, altså for eksempel en brystkræft eller en modermærkekræft, som har spredt sig til lymfeknudesystemet. Og det forbinder man med noget dårligt, noget negativt i forhold til prognose og behandling. Men her skal vi ligesom tænke på en sygdom, som har sit udspring i lymfeknudesystemet, eller i det lymfatiske system. Mange patienter, de spørger, når de kommer til os, hvorfor har jeg fået lymfekræft? Og sandheden er, at vi i de fleste situationer må sige til folk, at det ved vi faktisk ikke. Vi ved en masse om sygdommenes grundlæggende biologi, men sådan det helt elementære spørgsmål, hvorfor opstår de, det ved vi virkelig ikke ret meget om. I hvert fald for de fleste. Der findes undtagelser. Vi ved, at visse infektionssygdomme, kroniske infektionssygdomme, kan drive udviklingen af lymfekræft. Vi ved også, at hvis man modtager det, vi kalder immunhæmmende behandling for andre sygdomme, det kunne være det, vi kalder autoimmune sygdomme, eller hvis man har fået transplanteret et andet organ, jamen så skal man have en immundæmpende behandling, og der ved vi hæmmer immunsystemet, og derved øges risikoen for at udvikle kræftsygdomme generelt, men også lymfekræftsygdomme. Men for langt størstedelen af patienterne må vi sige til dem, at vi ved faktisk ikke, hvorfor sygdommen er opstået. Og et andet spørgsmål, der altid presser sig på, det er spørgsmålet om arvelighed. Er det noget, der er arveligt? Og det er det som udgangspunkt ikke. Vi kender ikke nogen direkte arvegang. Vi ser familier, hvor der er flere tilfælde i en familie, end man ville forvente sådan rent statistisk set. Men det er ikke noget, der skal give anledning til, at man begynder at undersøge familiemedlemmer osv. Så arvelighed i den her sammenhæng, det er ikke som man kender det med visse andre kræftsygdomme, hvor man iværksætter screening af familiemedlemmer for samme sygdom. Det gør vi ikke. Det er der ikke grundlag for. Hvordan lymfekræft viser sig, det er i virkeligheden, det kan vise sig på rigtig mange forskellige måder. Så den klassiske beskrivelse, det er jo, at man derhjemme har observeret en eller flere lymfeknuder, som man har konstateret er forstørret. Det kan være på halsen. Mænd, der barberer sig, der oplever, der er en ændring i landskabet. Der er en bule her. Eller der, hvor vi også kan mærke den, det er jo så, som jeg sagde, armhuler og lysker. Og det kan være lymfeknuder, som har været der noget tid. Man har gået og observeret lidt og sat det lidt hen og ventet på, at det forsvandt igen. Og nogle gange kan man godt se patienter, der har gået i måneder med noget, som de ikke har følt sig syge af, og ikke sådan rigtig følt anledning til at gå til læge med. I andre situationer, så er det mere hastig tilvækst af lymfeknuder over kort tid.
som også bliver symptomgivende, og det får som regel patienter til at henvende sig til systemet og starte udredning. Men som sagt har vi jo også lymfeknuder de steder, vi ikke kan mærke dem. Bughulen og brysthulen og lymfeknude normalt må måle op til ca. 10 mm. Så det er klart, det er noget, der skal vokse til en vis størrelse, hvis det er noget, som skal kunne erkendes som en svulst, man kan mærke. Så der kan det give anledning, der vil det typisk, der vil lymfeknuderne nå at vokse til noget større størrelse, inden de kan mærkes, kan man sige. Men de kan så inden da give anledning til nogle symptomer. Det kan være, at de sidder et sted, hvor de trykker på de omkringliggende organer. I brysthulen kan man for eksempel nogle gange se, at folk har gået med langvarig hoste eller begyndende åndenød. I bughulen kan man få mavesmerter, hvis de vokser. Det kan være lymfeknuder, der trykker på tarmen. Det kan også være lymfatisk væv i tarmen, som er sygt, hvor lymfekræften opstår. Og det kan så give anledning til, som sagt, til mavesmerter. Hvis man er rigtig uheldig, så kommer der stop i tarmpassagen, og man er måske uheldig at få sådan en, det vi kalder tarmslyngtilstand. Så vejen ind i systemet i virkeligheden går via en kirurgisk afdeling med en tarmslyngsdiagnose, som viser sig at være udløst af en lymfekræftsygdom. Vi har også en del patienter, som egentlig går, men uden at have kendt, at lymfeknuderne er for store. De har det, vi kalder almensymptomer. Det vil sige, de har sådan en følelse af noget er galt. Man føler sig syg, man er mere træt, og man har måske det, vi kalder i vores sprog B-symptomer. Og det er sådan, det er 3 symptomer. Det er vægttab, som man ikke kan forklare. Det vil sige, at man har tabt måske op til 10% af legemsvægten inden for de sidste 6 måneder. Man går måske rundt med feber, uden at man egentlig påviser nogen infektion. Så feber er uforklaret årsag. Og så et særligt symptom, som er en del patienter oplever, det er nattesved. Og med det mener man sådan virkelig abnorm nattesved. Altså dem, der har oplevet det, er ikke i tvivl om det her. Det er ikke bare lidt varme, en varm nat, en sommeraften i august. Det er virkelig det er abnormt, man sveder voldsomt. Skal måske skifte sit t-shirt, nattøj, sengetøj. Så det kan også være et symptom. Så det er en meget bred vifte af symptomer, meget forskellige. Altså det spænder fra den tilfældigt opdagede lymfeknude hos en i øvrigt fuldstændig upåvirket person, der går rundt og passer sit arbejde, løber, motionerer og føler sig på ingen måde syg, til noget, som debuterer mere dramatisk. Jeg brugte eksemplet med tarmslyngsdiagnosen eller de svære mavesmerter. Det kan også være en vej ind, så det er meget bredt. Der findes mange forskellige former for lymfekræft. Det er sådan, at i Danmark bliver der diagnosticeret ca. 1.500 nye patienter om året. Og det fordeler sig på en lang række forskellige undertyper, så hver især de enkelte lymfekræftformer, de er meget, for nogle af dem er meget sjældne, andre mere hyppige. Og man kan inddele dem sådan lidt på forskellige vis. Grovere eller finere inddeling. WHO, Verdenssundhedsorganisationen, definerer faktisk lige knap 100 forskellige lymfekræftvarianter. I sådan den daglige klinik, der inddeler vi noget grovere, kan man sige, i det, vi kalder Hodgkin-lymfekræft, det vi kalder non-Hodgkin-lymfekræft, altså alt det, der ikke er Hodgkin, men en anden form for lymfekræft. Og vi kan underopdele det, der hedder B-celle lymfekræftformer og T-celle lymfekræftformer. En meget væsentlig inddeling, det er faktisk at inddele i det, vi kalder lavmaligne lymfomer, eller et andet ord, det er indolente, altså mere fredelige lymfekræftformer, som egentlig faktisk er kroniske kræftsygdomme, altså sygdomme, som vi som udgangspunkt ikke kan helbrede folk for, men vi kan behandle meget effektivt, hvis sygdommen giver symptomer fra sig. Overfor det står de aggressive lymfekræftformer, som i udgangspunktet altid er sygdomme, som skal behandles og bør og skal behandles rimelig hurtigt. Og også
er sygdomme, hvor vores behandlingsintention, det vi siger til patienterne, det der er vores mål med behandling, det er at helbrede folk, modsat de mere fredelige lymfekræftformer. Så også måden at håndtere sygdommene på i vores afdeling spænder fra faktisk ren observation. De her fredelige, det vi kalder lavmaligne sygdomme, jamen hvis ikke de er symptomgivende, jeg gav eksemplet med den tilfældigt opdagede lymfeknude hos en patient, som i øvrigt har det godt, det er ikke sikkert, at den sygdom skal behandles. Vi vil acceptere præmissen, at vi ikke kan helbrede folk, og dermed bliver vores indsats, den bliver sygdomskontrollerende, symptomkontrollerende, og man iværksætter altså først en behandling, som jo potentielt er forbundet med nogle bivirkninger, hvis vi kan vinde noget, det vil sige forbedret altså en optimering i forhold til symptomer. Det, der kan betinge behandling, det er jo, hvis lymfeknuden bliver store, mekanisk generende, så skal de behandles. Hvis der er de her B-symptomer, som jeg nævnte, altså man sveder om natten, man føler sig syg, man taber sig i vægt, jamen så skal det behandles. Eller hvis lymfeknuderne får en størrelse, der gør, at de kommer til at ligge og trykke på forskellige organsystemer, hvor det kan være nødvendigt at sætte behandling ind. Så nogle patienter vil opleve, at vi, efter de har været igennem en udredning, jamen, så møder de ind i hematologisk afdeling og får at vide, at du har en kronisk lymfekræft sygdom. Men det er faktisk det er vigtigt at forstå, at her vil vi faktisk ikke behandle aktivt, men blot observere. Så overfor det står så de mere aggressive lymfekræftsygdomme. Og som jeg nævnte, de vil i langt de fleste situationer skulle behandles. Hjørnestenen i behandlingen af de fleste lymfekræftsygdomme, det er stadigvæk i dag kemoterapi. Og ved kemoterapi forstås i virkeligheden cellegift, altså forskellige lægemidler, som ved forskellige virkningsmekanismer udøver en skadende virkning på kræftcellernes arvemateriale og dermed får dem til at gå til grunden. Kemoterapi, det kan man give som nogle gange enkeltstofsbehandling, men ofte så er det flere forskellige kemostoffer med hver deres måde at angribe kræftsygdommen på, som kombineres. Og for mange af de her lymfekræftsygdomme kombinerer vi også med det, vi kalder immunaktiverende antistoffer. Så ikke sjældent så er det en kombination af både antistof og flere kemostoffer. Der er mange forskellige kemostoffer og kemokombinationer, så man kan ikke sådan generalisere her. Vi har kombinationer af behandlinger, som vi kan give ambulant. Vi har andre kombinationer, som kræver, at man er indlagt. Mange af vores behandlinger, mens man får dem, vil man faktisk være i stand til at opretholde i et vist omfang sine dagligdags aktiviteter, hvor andre er mere intensive og mere indgribende. Og hvor man er henne i det spektrum, det er selvfølgelig afhængigt af, hvilken lymfekræft undertype man har, og hvor aggressivt den skal behandles. Af og til kan vi også bringe strålebehandling i spil. Det har de fleste også hørt om. Det kan man godt også bruge til mange lymfekræftsygdomme. Ofte så er det i kombination med kemoterapi, eller hvis man er i en situation, hvor man har fået al sin kemoterapi, og der er en lille rest tilbage, så kan vi måske sætte ind med strålebehandling for at gøre den afgørende sidste forskel i forhold til helbredelse. Men der sker rigtig meget inden for lymfekræftbehandling, inden for cancerbehandling i det hele taget, og der kommer flere terapiformer til. Vi har også efterhånden flere behandlinger, som ikke er traditionelle kemostoffer, men lægemidler, der har andre virkningsmekanismer, virker mere direkte på nogle bestemte proteiner eller molekyler inde i de enkelte lymfekræftceller. Så det er efterhånden ret mangfoldigt også med de forskellige behandlingstyper.
Og særligt her inden for de senere år, så er der kommet flere lægemidler til, som er det, vi også kalder immun, under en samlebetegnelse immunterapi, altså nye terapiformer, hvor man forsøger at genetablere og vække patientens eget immunsystems aktivitet over for lymfekræftsygdommen. Så der sker rigtig meget inden for feltet her. Kompleksiteten bliver større og større, men vigtigt at sige, med kompleksiteten følger også flere muligheder og bedre chance for at bringe folk sikkert igennem deres behandling, og ofte med et helbredende sigte. Eller for de sygdomme, vi ikke kan helbrede, i hvert fald med meget lange perioder efter endt behandling, hvor man er fri for symptomer af sin lymfekræftsygdom, hvor den er behandlet helt i bund, og hvor vi reelt ikke kan erkende nogen rest, selv med meget avancerede scanningsmetodikker og knoglemarvsundersøgelser osv.